Hej, mig og min ven Malte, vi vil lave en lille videooptagelse, eller en lille, hvad er det for noget, vi vil lave? En lille film med den store Rune. Nu skal I se, hvordan han vil reagere på, hvordan det er. Vi tager den lige her, vi skal lige vise rundt, hvordan det hele foregår, så I kan høre alt muligt. Okay. Ja. Han kan ikke opdage det her, når han kommer ind. Vi kommer ind her. Og så vender Lav hernede. Den må ikke lige gå for tæt på. Den er kun god, den er. Ja, den er kun god. Og så... Men du skal også sætte den derovre. Nej, for hvis han kommer ind, så kan han jo... Jamen, hvis der er noget mere herovre, den er mere usynlig herovre. Okay. Jeg flytter den lige herovre. Ja. Skal jeg tage den her så? Jeg tager kameraet. Nej, her kan du. Sådan der. Så er vi fat her. Den der havde der. Ja. Og så har vi... Hvad er skuld, den har også lidt øje. Ja, der er en. Hej, Blet. Her har vi noget her. Ja, jo, det er mig. Jeg skal ligge her i en sofa, og så udspiller jeg ham. Og vi bruger våben. Våben. 2 F-våben. Alle bruger den der. Shit. Nej, Jeg bruger den her. Og den har vi som... Reserve. Den ligger et sted, hvor vi begge to kan komme ind. Den har vi ikke lige tænkt på. Vi startede bare lige videoen, fordi vi hurtigt lige kom hjem. Vi står på kongen snart, tror jeg. Så den herovre. Og Mathias, du? Den kom. Lader den. Snart jeg den. Okay, Mathias, vi er nødt til også lige... hvordan har vi mere? Vi har også lavet en på hans værelse. Det kan også godt være, at han går ind på mit værelse, Mathias. Vi er nødt til at lige... Okay, og så har vi også noget på mit værelse. En på Runes værelse. En på Runes værelse, den skal være sådan der, fordi det kan den ikke komme helt derud. Det gør den heller aldrig. Den er også lidt mere lukket. Ja, meget lukket. Så, kan jeg godt komme igennem? Nej, det... Nej, jeg gør det bare, Mathias. Du går Nej, ud. jeg kan godt komme igennem. Nej. Jeg skal tage kameraet. Ja. Ja. Det er fordi Rune havde været meget efter os. Han kalder os for Nea 1 og Nea 2. Det er faktisk rimelig træls. Jeg tror ikke, vi efter os for. Og I vil komme til at stå bag ved den her, som så her. Jeg tror ikke, vi lige skal bare gå rundt med den indtil. Vi er nødt til lige... Godt. Så I kan se, hvordan hun reagerer, når hun kommer ind ad døren. Og der. Okay. Mathias. Skal vi lægge det her på YouTube? Nej, jeg tror ikke. Så vi laver alle mulige klip med ham. Hvad? Så vi laver alle mulige klip med ham. Ja, nu kommer han. Ja. Jeg tror også, vi skal have ned på kontoret, der går han også nogle gange ned. Vi følger hen til kontoret. Det er herinde. Det er kontoret. Der er meget ude, har jeg fundet ud af. Der er rimelig meget ude. Okay. Toilettet har vi sidste sværelse kun derind. Nej, for hun er ikke hjemme. Så er jeg kommet. Ja, og så badeværelset har vi sten. Jo. Nej, det har vi ikke. Jo. Nej, ikke Skal vi med? Har vi? Ja, kan du ikke se det? Nej, jo, men vi skal bare lige filme den. Der har vi også lige. Det har vi også endnu. Vi skulle næsten også have et eller andet her. Hey, jeg har en idé. Ind på toilettet. Nej. Så vil han sgu ned til toilettet. Hvad har vi? Ikke mere, for jeg bliver brug for mere. Hvor skal jeg være henne? Jeg skal ligge. Jeg kommer til at sidde her. Omkring her, cirka. Nej, du er herinde eller andet. Nej, Hvad nu hvis... Men Fuck, gør det? Kom. Det der er ingen øvelse. Det kan jeg lave ud af dem.